Ja, men vi snakker med Michelle Skovgaard fra FIF. I har lige vundet over Roskilde rimelig stort. Hvad vil du sige til den kamp, I lige har spillet? Jeg synes egentlig, vi spiller en fin kamp. Vi snakkede inden kampen om, at nu skulle vi gå ind og gøre det fuldt ud. Selvom vi var sikre på at blive op i ligaen, så ville vi gerne slutte ordentligt af. Og det skulle ikke være, at der skulle være noget spekulation om vores kampe. Og jeg synes, vi spiller en fin kamp. En god holdindsats. Ja, og fra den her kamp og så videre til jeres kamp mod Ringkøbing i weekenden, hvad kan I tage med der? Jamen, jeg synes, at vi kan tage det med, at vi fighter, og vi spiller godt. Og det skal vi også mod Ringkøbing. Dem skal vi også slå. Vi har intention om at vinde alle kampe, så det synes jeg bestemt. Ja, og med den her kamp, der sikrede I i hvert fald 100% til ligaen næste sæson også. Hvordan er det så endelig, og nu er det 100% sikkert, at I også er der? Det er super dejligt. Det er vores målsætning, og nu glæder vi os til næste sæson, hvor vi forhåbentlig kan komme op og spille i den anden ende af ligaen. Ja, vi glæder os bare super meget. Jeg vil sige mange tak. Ja, det var slet.